Kom på første side af Google. Din video linker direkte videre til din virksomhed. Kom på første side inden for 30 dage ved hjælp af videomarkedsføring. Før brug af SEO 2920. Efter brug af SEO 2920. Vi udarbejder din video. Vi udarbejder filmen. Kom på første side af Google, og du betaler først, når opgaven er løst.